Glædelig jul. Julemad er jo sådan lidt på papiret faktisk lidt svært at sætte bil til, men der er måder at gøre det på. Det er ikke svært. Vi har en fed and eksempelvis, vi har sukker på kartoflerne, vi har masser af syre i rødkålen, og det kræver altså lidt af en vin, der kan stå imod med det. Det kræver høj alkohol, det kræver godt med syre til at rense ud, og en tilpas pæn mængde gavsyre. Ikke for voldsomt, men heller ikke for lidt. Og det som vi anbefaler i Eksøjelsen Vin, det er for eksempel sådan to vintyper, de kan gøre det. Amarone laves ved, at druerne bliver tørret til rosiner, hvorved at hveden fordamper, så der er meget mere koncentreret sukker og smag. Og dermed også en højere alkoholprocent, som vi skal have. Den her er så på 15, så det er rigeligt til julemaden. Man kan klare det. En anden, der ofte kommer op i alkoholprocent, det er Chardonnay du Pape, når det er Grenache-baseret. Og det kommer op i alkoholprocent, fordi Grenache er en meget sukkerholdig drue, og sukker er lige med alkohol, så vi har en pæn høj alkoholprocent her, 15,5, mine damer og herrer. Så Amarone fra Norditalien eller Chardonnay du Pape fra Rhône vil klare søde kartofler og rødkål og fed and og sovs og det hele. Velbekomme og glædelig jul.